Sådan tilbage. Ah, kæft, hvor folk slæber, mand. Køb det, du skal bruge, når du lander, mand. Det er derfor, der er butikker. Ah, kæft, der er mange bøder. Prøv at se det her. Altså, der er jeg virkelig ked af, at der ikke er flere. Ej, jeg ved godt, det er ærgerligt at få sådan en parkeringsbøde. Man plejer også gerne at lægge en lille vittighed med. For eksempel den her. Det er en mand, der kommer ind på en vinbar, så siger han, jeg vil gerne bede om et glas vin, der smager af tis og lugter af kompost, og så må der også godt være en død flue i. Så siger tjeneren, det lyder da lidt mærkeligt. Så siger han, mærkeligt! Det var det, jeg fik sidst, jeg var henne, der bestilte vin. Jamen, Kong K kom hjem fra Rio for at deltage i Jan Fogs årlige mindefest. Den har kørt nu i et år. Nu skal jeg bare have fundet et Jan Fog-kostyme. Det bliver stærkt. Det bliver en bad aften. Ja, ja. Perfekt, mand. Her skal vi nok finde noget bøse-pensionist-tøj. Hold kæft, mand. 600 kroner for en t-shirt, mand. Altså, der er sgu da ikke nogen, der gider at samle en nål og et stykke tråd op for 600 kroner. Du siger bare til, hvis du skal bruge noget hjælp. Det skal jeg. Yes, det er godt. Så råber du. Jeg skal bruge noget hjælp. Okay, du skal du. Så får du lidt hjælp, ja. Jamen, det er, jeg skal til sådan en Jan Fogfest, så jeg skal bruge en bøsepolo, et par hvide bøsejeans, og så sådan en bøsesvætter til at have over skuldrene. Hold kæft, man ligner jo en bøseidiot, men altså. Det er lige meget. Det skal jo alligevel ind, når man skal knippe.